Nizza. Oh, der Fußball überquert! Sieben, Tele hat Angst! Rammer ist hoch und hält mehr Tele! Oh, da ist die Bäume! Med den her, jeg ved ikke om, og det er fordi, de bliver i tvivl om, hvem har hvem. Clement har haft et fantastisk godt hovedstød, der gik op på overlægger tidligere i dag. Og så er der situationen her, jeg ved ikke om, at det er rigtigt, der kommer for sent. Der er i hvert fald ikke nogen ved Clement her, og det siger sig selv, at Ries et eller andet sted kommer til at stå i.